Mit navn er Christian. Jeg fylder snart 18 år, går i 3.G, og så er jeg tronarving til den danske trone. Det vil sige, at jeg skal være konge en dag. Og jeg ved, at derude i fremtiden venter en særlig rolle og et stort ansvar, som jeg skal løfte efter min far og min farmor. Den rolle er jeg så småt ved at forberede mig på. Har I lært noget? Det er godt. Det har vi også. Derfor har jeg fået lov til at besøge nogle af de helt centrale institutioner i vores samfund for at blive klogere på deres betydning for både nuværende og kommende generationer. Vi lever i et fantastisk land. Vi har et demokrati og en grundlov, der sikrer os en række rettigheder, der er værd at værne om. Og da jeg, ligesom min far og mor, gerne vil være noget for alle danskere, er det vigtigt, at jeg kommer til at kende det kongerige, jeg skal repræsentere endnu bedre og forstå, hvad det er bygget på. Og jeg håber, at mine besøg også vil gøre andre klogere. Skal vi vandre? Lad os gøre det.